Hej, og jeg vil godt vise jer, hvordan vi laver et trylletræk med en elastik. Ja, og jeg kan se, at jeg sætter den bare på den her. Og så sidder den på de her to. Også fordi jeg kan godt jeg kan også tage den og sådan trække den ned. Så bare, altså den. Jo, jeg kan også, jeg kan også hive den af. Igennem min hånd. Jeg kan lige sidste gang. Klar. Nå, nu til forklaring. Jeg skal bare bruge en elastik, og ja, min er lidt stor. Ret stor, den jeg har. Så jeg laver bare en dobbelt. Så det publikum ikke kan se, jeg håber ikke, jeg lavede noget fejl, men det publikum ikke kan se, det er, at publikum tror, den er sådan her, hvor den også er bare sådan her. Men det er den ikke. Den er under her. Så I kan også sådan ud, sådan trække den ud, og så sætte den ind i den her. Så det der faktisk sker, det er, at hvis I gør det sådan langsomt, så den automatisk kommer over på den her. I kan også gøre det med en finger, og så sådan, og så kommer den over på alle tre. Men I kan lave fede effekter, hvis I gør det på den rigtige måde. Hvis nu sådan, gør det sådan her, så gør det samme med at sådan, hive den derhen, og så. Men det I skal passe på med, det er, at I gør sådan her. Sådan at den bare kommer lige ned sådan. Fordi så tror jeg godt, at tilskuerne sådan kan godt gætte det lidt, måske. Så det er vigtigt, at I sådan gør det sådan lidt ud. Og for at distrahere med det, så kan I for eksempel gøre det der, hvor I trækker det til den side, sådan den kommer til den anden. Og så kan I også gøre det sådan med den ene hånd, hvor I trækker den op. I bare sætte den på den samme finger. Så det er sådan, så I trækker den op, og så ja.